De 6 mænd er færdige med deres kursus, hvor de skulle lære at adskille orgasmen og udløsningen, for i stedet at få multiorgasmer og helkropsorgasmer, og de har holdt udløsningen tilbage i mange uger. Det føles som om vi er sådan nogle skoledrenge der. Ja, sådan totalt uartigt. Ude at lave ballade. Ja. Nu starter skoleklassen. Velkommen til de her. Til sidste gang. Jeg glæder mig rigtig meget til at høre, hvad er der sket? Hvad har I oplevet i løbet af tiden siden sidst? Og hvis I får lyst til det, også lige at reflektere lidt på, hvad er der sket i hele forløbet som samlet set. Jamen altså, det var jo så legendarisk, at det var nytårsaften, der var 3 ugers dagen, for at jeg ikke havde kommet 3 uger. Altså. Sådan. Stå. Ja, giv mig lidt håb. Jeg havde det fucking vildt den dag. Altså, jeg elskede alle mennesker. Og da jeg satte mig op i rutsjebanen, altså, der var det en stor orgasme. Altså, jeg kunne simpelthen alt bare ligesom metaforer på orgasmer derinde i det der. Altså, faktisk mener jeg, at jeg havde sådan nogle ret vilde sådan, energistrømninger i min krop, som jeg ligesom slet ikke kunne styre, eller som var sådan ret, jeg ved ikke, hvordan jeg skal beskrive det. Og det er faktisk nok det, altså sådan overordnet set, som jeg egentlig har oplevet sådan, siden sidst. Altså forøget energi, måske også foryngende, jeg ved ikke. Føler mig ordentligt frisk, altså lige lovligt frisk. Altså også kreativ energi kan jeg virkelig godt kunne mærke. På hvilken måde? Jamen, altså jeg er musiker, så jeg har godt kunne mærke sådan, drive. Der er et langt interview med Miles Davis, hvor han fortæller lige præcis om, musiker må man sige, hvor stor det er, og taler om det her faktisk med, at han siger, han kunne ikke tage ud og spille, hvis han fik udløsning. Altså, simpelthen, altså at det virker bare ikke, sagde han. Christian? Ja. Yeah. Bring it on. Det har været har været enormt svært, fordi nu har jeg jo så ikke kunnet præstere de der 3,5 uge. Men de der 2,5 uge, hvor jeg ikke havde udløsning, der oplevede jeg også den her energiflow i kroppen, som egentlig, hvor jeg tænkte, det var da sådan en følelse, som jeg ikke rigtig havde kendskab til fra tidligere, hvor jeg synes, at alting blev meget nemt. At pludselig begyndte der at gå hul på nogle ting, også ud over det seksuelle, hvor jeg tænkte ligesom, okay, det her det hænger sgu nok lidt sammen, som vi snakkede om, ikke? Altså, jeg har også oplevet at kunne få det der vindue mellem udløsning og orgasmen, ikke adskilt, men til at blive væsentligt større. Så det har været helt vildt fantastisk, og så er det jo et fantastisk forum at være i her, hvor jeg sidder og tænker, der er ikke noget, der er forbudt, der er ikke noget, der ikke er muligt, og alle er bare åbne og positive, og det er super fedt. Super fedt at sidde i sådan en cirkel her. Ikke? Så tak for det. Ho. Altså angående selvkultivering, du sagde det der hul mellem... Ja. Altså er det så selvkultivering, hvor du er kommet? Eller har du ligesom kunne mærke at komme helt op der, hvor du ligesom mærker... Rørorgasmen. Ja, det har jeg været. Okay. Det har jeg været. Hvor du så har holdt det tilbage med øvelser? Eller et knibøvelse? Med knibøvelserne, ja. Men hvor du stadig har kunne mærke orgasmen? Ja, det har jeg kunne mærke i hele kroppen, ikke? Fedt. Okay, fedt. Ja, den har formået at få den... Så hele kropsorgasmefølelse uden udløsning? Ja. Hold det shit. Ja. Fedt. Hvorfor sagde du ikke? Ja, det er fedt lige at få Ja, hvorfor sagde jeg ikke? Det er bare det fedt, I spørger, ikke? Altså igen det her forum er jo fantastisk, ikke? Fedt. Ja. Jamen hvad så? Jamen, hvad sker der så bagefter? Bliver du så helt... fedt! Eller bliver du lidt træt af at sidde der og spænde helt vildt op? Eller tager jeg lige en tur til? Nej, det har været den der sådan lidt, jeg behøver ikke mere nu. Altså den der tilfredshedsfølelse, der har bevæget sig rundt i kroppen, har været den der sådan... Ja. Men har du stadig erektion? Ja. Mættet, men stadig med erektion. Mættet, men igen sådan... Jeg mangler ikke noget nu. Nej. Men du kunne fortsætte, hvis du ville. Hvis jeg ville, ja.
Altså, grund til at spurgte sådan ind til det der, du havde der, det var fordi, jeg ved ikke, om jeg har oplevet sådan her at få en orgasme, men lige den her session, jeg havde her med min elskede der var det, altså, der havde jeg bare oplevet sådan, at jeg kunne blive ved med at bolle, uden at skulle komme. Og jeg havde heller ikke sådan frygten med, nej, okay, nu er den lige ved at være der. Eller jeg havde sådan en fornemmelse af at hele tiden være på sådan noget 80-90%, hvor jeg bare sådan kunne blive ved med at bare være i det, og så og give slip ind i den energi, hvilket var helt vidunderligt. Jeg vil også rigtig meget tænke for mænd, altså både mænd og kvinder, altså med bare det der at forstå igen, at mandens seksualitet er andet end 2 rykker og en aflevering, ikke? Og er andet end bare 5 sekunders brag af orgasme, når bølgerne går højt, og så er det det, ikke? At der er, altså bare de ting, I beskriver her, ikke? Altså de nuancer og facetter af andre oplevelser, der er mulige for os, altså. Wow, det er no man's land for 99% af alle mænd, altså. De ved ikke, det findes, altså. Kvinder ved ikke, det findes.